var i 1949 eller cirka deromkring, da der var krig i Korea. Skibet hed Jutlandia, og det kom vidt omkring, for der var krig i Korea. Udstyret fra galler til sal, som et flydende hospital. For Jutlandia, hun kommer så kaldet til slaget. Hjemme er jægeren, hjemme fra jagt, og sømande hjemme fra havet. Når drengene de skal i krig, sejler kvinderne forbi på de røde kors malede skibe. Og Lili Marlene synger og videre sen, når de falder på stribe. Kanonerne spiller første violin. Come on, soldier, syng med for melodien. Hey ho, for Jutlandia, hun kommer så kaldet til slaget. Hjemme er jægeren, hjemmen fra jagt, og sømanden hjemme fra havet. Hjemme er jægeren, hjemme fra jagt, og sømanden